Hej og velkommen til endnu en video her på kanalen. Det jeg skal med denne her video her, det er faktisk at fortælle, hvad jeg har lavet siden sidst, jeg lavede video her på kanalen. Og der er nok nogle af jer, der ser med, som nok tænker, jamen er du eller er du ikke blevet klippet? Og det kommer jeg tilbage til senere i videoen. For jeg skal nemlig snakke om, hvad jeg har lavet siden sidst, jeg lavede video her på kanalen. Og den eneste dag, hvor jeg har lavet noget spændende, det er faktisk, hvad jeg har lavet i dag. For ellers har jeg bare været hjemme og slappet af for at spille noget GTA 5 online og streame det. Og så har jeg fået set noget serier og videoer og film og sådan noget på de forskellige steder som TV2 Play, YouTube og de nyheder alle sammen. Og så, ja, som sagt, så det er den eneste dag, jeg har lavet noget spændende, det er faktisk i dag. Hvor den her video her, den er filmet og optaget, så ja, den her video kommer nok fredag den 1. her på kanalen, så derfor skal jeg jo nok ikke sige, hvad jeg har lavet i dag, men mere, hvad jeg har lavet i går. For i går, torsdag den 31. marts, der startede jeg nemlig med at tage ind til Skyby Center, hvor jeg var tog ind forbi frisør Pete, og der er noget, der jeg ikke lige har fået taget ordentligt, men eller nu der ligger jeg, men der tog jeg ind til frisør Pete. Det var egentlig planen, at jeg skulle være der i dag. Inden ved frisør Pete, der var planen egentlig, at jeg skulle være der i dag, fredag den 1. Men da jeg sad på vej i bussen ind til og centrum i går, der alligevel er student, så var jeg lige at se, om de har flere tider til i går. Og det havde de så. De havde to ledige tider tilbage, hvor jeg så tog den ene, hvor jeg så kom til frisør. Så jo, jeg er blevet glæder som sidst. Det lange heroppe, der er tilbage, der fik jeg dem bare til at tage toppen, eller ikke toppen, spidsen. Så. Og så tog jeg bagefter ind til Aarhus Centrum, hvor jeg så først var i banken. Nej, jeg var ikke i banken først. Jeg var i Blue City først. Og så tog jeg fra Blue City op til banken for at få hævet nogle penge. Og så tog jeg i normal, hvor jeg så fik købt noget shampoo. Og så tog jeg op til Bruns Galleri, og jeg så lige gik ind til Jones Juice, hvor jeg så fik købt en sandwich og en juice derinde. Hvor jeg så bagefter jeg var derinde, så gik jeg ud på banegårdshallen, og så sad jeg derude og spiste der. Og så gik jeg hen til den der cykelbro, som jeg kalder den derude foran. Hvis man går ud af gå ind i Bruns Galleri, så rundt om, og så hen forbi. Når man kommer forbi der ved Jumex, så skal man til højre. Så kommer man godt nok forbi en kurs i hus mere, men når man så kommer forbi den, så er man egentlig på rette vej i forhold til, hvad jeg vil hen til. Så gik jeg hen til, hvor Karma også ligger, så gik jeg forbi der. Og så gik jeg ud af den indgangs-udgang der. Og så derude foran der så er den der cykelbro, som jeg klæder den der. Ude ved de cykler, der stod egentlig bare nede i solen. Og så fik jeg også lige lavet en video derved, som så kom i går. Og så tog jeg faktisk bare, eller så vil det så sige, at så tog jeg ned til, at det var letbanen stoppede, hvor så, altså det var banegården, hvor jeg så mødtes min mor der, og så tog mig og hende ned til dokken, på grund af hun skulle have noget hjælp nede på dokken. Og så tog vi egentlig bare derfra hjem, da vi var færdige der. Så, og så i går aftes, der var vi nede ved Netto. Umiddelbart Netto. Og vi tog på det her tidspunkt, hvor
videoen optages på, der det plan, at det Netto, vi går til. Om vi tager nogle andre butikker på vejen, det ved jeg ikke på nuværende tidspunkt, hvor videoen optages på. Så. Og så i dag, fredag, den 1. april, der har jeg så modtaget en pakke fra Apple. Og den var egentlig sat til først at skulle komme på mandag, men nu modtog jeg den bare i dag. Og i og med, at jeg optog den her video i går torsdag, så har jeg ikke modtaget den endnu, men når I ser det her, så har jeg modtaget den. Så laver jeg en unboxingsvideo af det. Og da jeg laver en unboxingsvideo, så vil jeg på nuværende tidspunkt ikke afsløre det her. Så derfor må I være nødt til at gå ind og se unboxingsvideoen. Men i dag har jeg ud over det bare slappe af, så. Men så vil jeg runde af igen, så jeg vil sige tusind tak, fordi I gør os med, hvis der ellers er nogen, der ser med. Og vi ses. Husk at like og subscribe og kommentere og sådan noget, og så ses vi i de kommende videoer. Lars Trumps. Farvel og hej.